Hey folkens, det er det sådan lidt masse ud i det. Plus jeg får nyt hår. Nye sko. Så meget her. Her går der tog mig ind på McDonald's. Vi har lavet vedmål en cheeseburger. Og jeg vandt, så fik jeg cheeseburger. Så kommer min mor så og henter mig og anden, så kommer jeg hjem. Og så glemmer man så sit skateboard. Og så kom jeg så i tanke om det, fordi vi er på filmskole her i Herning. Så går vi lige ned, og så spørger vi på McDonald's, om de siger skateboard. Så tjekker de på depot og så videre, som det er det. Nej, de kunne ikke gøre mere. Kan de for fanden ikke bare lige bruge 10 minutter på at gå ind og så kigge på overvågningskameraerne fra klokken 3 i går? Nej. Det kan vi ikke. Så ja. Jo, det kan godt være, der er godt service, man smager godt til videre. Men altså alligevel ikke. Han skal altid til at sige, hvor dårligt synes du så, det gjorde dem? Hvad? Han skal altid til at sige, hvor dårligt synes du så, det gjorde dem? 1. Nej, 10. Jeg tænker også. Det eneste, jeg tænker på, det er fucking at bare få sat noget mad for. Så ikke få noget mad. Ja, maden smager godt, så videre, men nej. Bare nej. Så smid like, kommentar, hvis jeg har noget at sige. Og jeg overvejer lidt at starte en serie, der hedder Hvad hader jeg? Så hvis jeg skal starte den, skriv ned i kommentaren. Og hvis ikke, skriv det også ned i kommentaren. Smid thumbs up, dislike, hvis I gør det. Subscribe, alt det der good shit. Vi ses næste video. Hej.